Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieger. Her har vi fat i en super smart sneakers, der er lavet den her flotte bordeaux-røde farve. Den er lavet imiteret skind med masser af gode detaljer. Der er snøre foran, så er lige sat et stykke skind her på snuden, hvor den bliver mest udsat. Ribkant omkring, og så den her pynte lynlås udvendig. Hvis vi ser indvendigt, så er der en rigtig lynlås. Det er jo den vej, man skal bruge, når man tager den på. Og så er den simpelthen dejligt foret med rigtig uld i hele støvlen. Sålerne, de er lavet i gummi. Der er god profil nedunder, så man står ordentligt fast. Og så er den dejligt blød og fleksibel. Og den er selvfølgelig stødabsorberende hele vejen under. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.